Ja, alt behøver jo ikke at være digitale fladskærme. Man kan også lave lidt low-tech. Her taler vi noget nylonsnor og nogle motorer. Og whoopty, så har man faktisk et meget levende traffic stopper midt i supermarkedet. Vejer ikke noget, fylder faktisk heller ikke noget, når man skal sende det. Flere måder at bruge motorerne på, men det giver meget bevægelse.